somme tider vil ønske vi kunne blive her, men vi er allerede videre. Kan I huske dagen, hvor vi kom ind i salen, men nu står vi her. Kan jeres humor, men der er intet der duer, nu vil jeg tage mig en lure. Piger. Det lyder simpelthen for dårligt. Det kan vi godt gøre bedre. Jeg har lige skrevet SOP, og det fik mig til at få PTSD. Ingenting er forventeligt nu, for det er helt sikkert ikke et 12 i ugen. Vi er dumme, og vi ved det godt. Øen i går, og det var hot. Nu er det bare at brække snot. Fast nu duler, det er nok. Jeg venter bare på, at jeg får det godt. For et tredje knæ, de skal bare stoppe. Ingenting at fortælle om dem, for der er ikke nogen mennesker, der kender dem. Altså, kom nu lidt. Kører I ikke efter? Det kan godt blive meget vildere. Vi føler os presset, jamen lurer i græsset, og alt hvad vi gør, det bliver overvåget. 4 moduler, I ved at det sutter, fortæl mig om du kunne have overlevet. Det kunne ikke blive værre med vores strengeste lærer, vi giver så mange klager. Selvom spanskab var panisk, har studieturen gjort det magisk. Vi vil bare væk, det har ikke været let, men nu har vi kun 14 dage tilbage. Lærerne skubber, havde set den komme. Stadig ingen mening med det her hold. Vi skal nok klare den, vi ved at vi har den, bare vi ikke ender som 3. A. For I har fucking dårlig smag, og vi smadrer jer til aktivitetsdag. I siger kender ikke B, men vi får det til at ske. Har lavet både CP, S og D. Jeg tænker mod pigen, men det er ikke et problem, for nu er vi fri. Vi får en pause, kunder vi er Claus. Hele dagen fri. Hvad vil ellers sige? Han er ikke som vi sætter i bod, der giver os mod. Der er ikke noget vi ikke har formået. Niller vil tjekke min promille, den bipper, men roligt, det er bare ham der tripper. Niller han stresser mig, giver ikke noget plads til mig, prøver at holde fast i mig. Glemmer aldrig de her dage, det kan hurtigt gå for galt. Klar gymnasium med hjælp fra chat, mens vi også har taget røven på skat. SU'en er lav, og det er stadig noget pjat. Fuck med det B, fordi B er ustoppelige. Spiller ikke efter fraværsregler. Ingen kvæler det, men hun betaler flere procenter, men de intet aner. Prøver, men kan ikke lægge tallet bag mig. De kender ikke B, men vi får det til at ske. Har lavet både CP, S og D. Jeg tænker hovedpine, men det er ikke problem, for nu er vi fri. Vi får en pause, kunder vi er Claus. Hele dagen fri. Hvad vil ellers sige? Han er ikke som vi